De var så mange søskende små, så årligt fatters faderen på, da dag han dage, så dukken den driver sig videre. Søndag aften styrede de deres spyd. En mandag om morgenen red de så vrede ud. Kom til Nordens skov, der gik herr Torben og holdt sin plov. Her går det, Torben, frænderne fint, jeg vil nu have fået på min frænde min. I det æder hus og gård, der til min datter og min venemor. De har ikke kommet fra dit hus og gård, men kommet fra dit hjertebrud. Så huggede de herr Torben så småt som et løv ud i lugen lå. Så red de til herr Torbens gård. Ude stod hans datter, den vene mor. Ude stod hans datter, så smal som en vond, med et guldkar på hver sin hånd. Hun skinkede deri med lyst og spil. Hun drak først hendes faders banemand til. Og har jeg slagtet min far til død, så har jeg gjort mig i stor nød. Har jeg nu ikke gjort vel mod dig, men nu skal have det så godt som jeg. Så red han over de sorte heder. Aldrig så hun sin fader mere. Der dagen han dage, så dukken den driver så vide. På